okay. Ja, Simon! Kom nu, Simon! Simon! Ja, tak! Du leger med ham. Ej, hvor du leger med ham. Ej. Sorry, Simon. Ja, det er okay. Ja. En bal. En bal. Det er lidt godt. Der er mål her. Der er mål her. Yep. Ja. Bum. Jeg tager... Per. Okay. Hold da kæft, det træk, mand. Jo. Ja. Det er togen. Igen der. Simon? Jup! Okay. Hold da kæft. Krangs? Okay. Så Lauke, vis mig, hvad man må gøre. Sådan. Så Per. Nej! En bal! Ja. Det er godt spillet! Ui. Ja. Sådan. Det er Så er du bare... Havstjærl. Det er Buller. Han gør det ondt ved dem. Det er sødt, det der, Lauke. Kan man have lort på skaftet? Nej, fordi Lauke har været der. Yep, og nu scorer han. Okay, vi kører dem over nu. Ja. Yep. Hyggemål. Bare skyd mig. Ja. Sådan, Kasper. Godt set, godt set. Kør selv. Det er god. Damien med nu. Kom igen. Ej, han læser mig. Ud. Jeg skal også holde kæft. Kom nu! Ja, det er lækkert, Simon. Skal der? Sweaten! Nej, du skal spille Simone! Ja, og så når man spiller den, så skal man skyde. Nå ja, den kunne have vundet. Det er rigtigt. Jeg kæmper lige nu, der gør. Skal jeg spille en god sang, eller? Yep. Okay. Jeg har repost. Jeg beder. Hold kæft, hvor det godt spillet. Og så beder Twitteren. Jeg var lige bange for, at du tog den der, Damby. Ja, det er god med dig. Er det shots, du kigger på? Jeps. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder på den her. Der er score. Ja, Nice. tak. Det er værd, jeg kan lige at se. Lige tilbage til streamen. Okay, Lauke. Okay. Hvad vil du række på? Helt nøgen. Det gad jeg ikke at se på. Jeg glemte lige at tage et billede. Du skal ikke... Ja, tak, Kasper, det er så fint. Hvor er det